Der er kun én, der ved det, for jeg har kun visket det i øret til ham, der skal overrække den næste pris. Han kommer direkte fra Kolding. Han har en klo. Han er Bruno. Flyt jer. Sådan. Skal jeg bare gå herover og stille mig? Hej alle mennesker i hele verden. Jeg har lige spildt mælk, men det gør slet ingenting, for jeg er den bedste i verden. Nej, du er ikke! Dog som den bedste! Jeg er kejseren! Væk med dig, fotograf! Flyt dig! Jeg laver dig hard-metoden! Kom mig helt stille, som en ninja! Væk, Bruno! Jeg har ikke nogen kølle mere! Se, jeg har ikke nogen kølle! Hov, jeg laver dig hard-metoden! Hey, der var den alligevel! Sådan! Han er sjov. Ja, han er sjov! Ja. Prøv at høre, hvor de hylder mig, pøblen. Det er, fordi jeg er kejser, Bruno. Ja. Du er et tøjdyr, Ja. lavet af hø. Ja. Ja. Og du lavede 100% asshole. Nej! Det ved alle. Ja, det er kedeligt sagt, synes jeg. Dolph er lavet af 100% kød. Sig mig engang, Dolph, har du nogle nomineret på ryggen eller et eller andet? Ja. Hva? Hvad med de nominerede, jeg har Dolph? nogle nomineret lige på nakken af dig, Kred. Hvis du ikke slapper lidt af, lyn hurtigt, for jeg finder dig og slår dig ihjel og flår dig i småstykker. Hvis du bliver ved med at sidde og kalde op. Nå, men så har jeg lidt nomineret. Her er de nomineret. Ja. Anders Lund Madsen er nomineret, fordi han er fed, sjov, og så er han også lidt sindssyg. Jeg kender ham nok derfor, Cirkus Nemo, hvor han kommer kørende ud i stort papski med helt underlig hår. Mia Lyne er nomineret, fordi hun er super sej, og hun viser, at det kun er drenge og mænd, der kan være sjove. Nick og Jay er nomineret, fordi de har en rigtig fed stil, og den første plade, der udkom, den købte jeg, og så har jeg købt alle deres CD'er. Og så har jeg også været til en del live-koncerter, og det er rigtig godt. Joachim Boldsen er nomineret, fordi at han er Danmarks bedste spiller, og fordi han er god balance, han er god rutine, og god med kontrafaserne, og ja, derfor synes jeg, han er Danmarks bedste spiller. Anders And Madsen er nomineret som årets idol, fordi han lavede de syge ting. Okay, altså jeg er nødt til at sige en ting, at det går virkelig dårligt for mig, Bertels konkurrence på mig i hvert fald, fordi vi står lige. Fordi Bertel gættede det der sidste der års griner, der gættede han, at det var anden. Ja, men jeg er lidt i chok, fordi at det går rigtig dårligt for mig. Men okay, Bertel, årets idol. Hvem tror du så det er? Ævl og bævl hele tiden for Sara Bro, som ævler og bævler løs med en gammel mand! Ved du hvad, Dolph, nu synes jeg lige, du skal tage... Ved du hvad, Dolph, til lige stille en gang. Jeg skal lige spørge Bertel, hvem det er, han tror, der er årets idol, ikke? Det kan jo ikke være Anders Lund Madsen, og det kan heller ikke være anden, for de er antihelte. Okay. Og Nick og Jay har vi talt nok om. Okay. Så er der jo Ja, Mia Lyne. Så er der Mia Lyne, men... Hende stemmer jeg på, Bertel. Ja, og derfor stemmer jeg på Boldsen. Joachim Boldsen, som er håndboldens svar på Peter Schmeichel. Han er simpelthen råstærk. Han kan tænke samtidig med, at han kan spille. Og ved du, hvad du er? Du er for kedelig, Bertel. Det er godt. Nej, jeg synes, Tino Bertel Hård, han er en for pæn fanden, mand. Dolph. Jeg stemmer på Joachim Boldsen. Bertel Hård, Du er slet ikke nomineret, Dolph. Jeg synes, du skal sige stille. Ikke hårdt. Du er bare misundelig for, at jeg ikke stemmer på dig. Ja, præcis, Dolph. Nå, så sig, hvem det er, der har vundet, Dolph. Ja, så kom med en kuvert. Det er Bertel Hård. Jeg synes, han er flink. Kom med en kuvert til mig. Og til Bruno. Prøv at kaste den der ned, det kunne være sjovt. Nej! Vi må ikke ødelægge tingene, vel? Det kan være lige meget. Jeg synes, det er kedeligt at være herinde sammen med de mennesker, som jeg ikke kender. Ja. Så vil jeg meget hellere sidde et andet sted. Nej, bare bliv her, Bruno. Det Vi gider jeg er ikke. to deroppe. Giv mig den Ja, så. det er en and, men jeg kan ikke se nogen and. Hvad? Det er en and, der har vundet, men der er kun en det? and. Der er en and, der har vundet. Anders Lund Madsen! Det var Anders Det er ikke Madsen. nogen and. Det er en mærkelig mand. Det var Det er ikke nogen and. Han er ikke nogen Du er and. mærkelig. Nej, han er ikke en and. Han kan ikke vinde noget som helst, når han ikke er nogen and.
Det kan kun være ender, der vinder. Det er ikke ham der. Tillykke! Så gider jeg ikke være med. Så går jeg igen. Han er ikke en rigtig and. Nej, så gider jeg ikke være med, hvis det kun er en mand, som siger, at han er and. Det var ikke Anders Det gider Lund jeg Madsen, den gøjlede Så går jeg. Farvel og tak. Altid. I er fuldstændig Så gik jeg umulige at bare. styre. Kom så. Ja, ja. Afsted, siger jeg. Afsted, siger jeg.